Flux. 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 Sidste år, og det var rigtig sjovt, så jeg vil gerne tilbage igen i år. Og det er lige så sjovt i år, så... Det er jo en fantastisk mulighed for både at være kreativ og møde en masse nye mennesker. Ja, vi kan udfolde sin kreativitet sammen med andre, der har samme interesse. Og vi prøver at arbejde med at lave installationskunst og design, som kan bruges på festivalen. For eksempel lavede vi i går design, som kan bruges nede ved bålstedet, som var et askebager og et nodestativ og nogle lamper, sådan, så der er pænt og hyggeligt og rent og fint omkring bålet. Og i dag, som er festivalens næst sidste dag, der laver vi de projekter, som skal vises frem i morgen til, når udstillingen er her, og alle forældrene kommer. Det fede ved Flux, det er, at man kommer som sådan totalt ny, og man kender ikke nogen. Og så sætter man sig bare hen, og så begynder folk at snakke til en, når man har en fest sammen med alle mulige folk, man ikke kender. Nej, det er mega socialt. Det er mega fedt. Ja. Sammenhæng. Sammenhæng! Wow, det er Flux! People judge from what you wear, so dress as you want to be known. Ja, og så var det der, at smølferne de kom. De havde lidt efter deres søskende. De havde set de små blå elefanter, de små blå mus, og de tænkte bare, det er da dem, vi mangler hjemme for lejren. Jeg kan sejle foruden vind, jeg kan ro uden måder, men at skilles fra vennen min, uden at finde tårer. That's why I'm strolling around in morning. It's funny to think I live till the day it shone me. Jeg så en ulv, en rev, en hare, jeg så en danse alle tre. Jeg så en ulv, en rev, en hare, jeg så en danse alle tre. 2, 3, pus! Action! Sidste aften på Flux, der holder vi sådan en fest. Det gjorde vi også sidste år, og det var rigtig hyggeligt, så det regner også med det i år. Og der er det sådan en mulighed for, at man kan købe noget, og ellers så er det bare, at man har sit eget med, og så hygger vi bare og snakker med alle, og har det rigtig sjovt. Så det er der bare festet rigtig meget igennem. Det var sgu lige så hjertet lige rykkede sig lidt. Det må jeg skulle sige. Det var satme smukt.
Du skal tage på Flux, fordi jeg synes, du skal, og fordi jeg tror, du får en mega fed fucking oplevelse ud af det. Og du får nogle fede venner. Jeg kan se med mine øjne røde, grønne, gule biler og dit ansigt, når du smiler. Jeg kan se det, når du kommer til Flux.